mit navn er Kenny. I dag skal jeg vil godt sige noget. Når Kenny åbner munden, så ved han ikke, hvad han siger. Og nogle af de ting, han siger, de er vildt sjove. Jeg hader at være her. Jeg hader jer. Jeg gider ikke være her mere. Og jeg har bestilt en vandtaxa. Det er simpelthen for meget, det her. Nu skal vi have en vigtig snak. Vi foregår udenfor, og I får tæsk med en flagstang. Ud fra sådan en komisk synspunkt, så er der sådan flere gange, hvor jeg hørte ham sige det, og så sagde han, det var sat. Ej, jeg tror, jeg krammer dig uden tøj på midt på gaden. Han skulle svine en måge til, så får han bare sagt, åh, sådan en rødden fjerfisk. Jeg har lyst til at gøre noget grimt ved en eller anden. Måske et eller andet uskyldigt, som et rådyr eller sådan noget. Det, vi oplever her, det er ikke noget, der kan styres. Det er et autonomt system, der kører. Det er som min dealer. Det er fandme vildt. Ej, kan vi få en læge herinde? Jeg tror, Rune får PTSD snart.